Ja, vi hørte det, vi så det næsten illustreret her. Det er nøglen til at besejre Damgaard. Hold dig væk fra ham. Prøv at komme ind med højre hånd. Altså Thomas Damgaard i hvidt, klart foran efter de to første omgange. Men en flot fight med Jon Brod. Tempoet er godt op for Jon Brod, og højre hånd ind for første gang, men ikke rigtig bund i den. Og her er Damgaard ramt, rent af højre hånd, men også god. Og Brod som en myg på vanklende ben. Jeg kører lige stød, råbes der til Jon Brod. Men det må være svært, når man bliver slået skæv, som han gør i øjeblikket af Damgaard. Og her igen, Brod. Kom nu, Jon, ja! Kom nu, kører de lige stød, Jon! Kom nu, der! Kom nu, Jon! Lige til ind! Kom nu, Jon! Ikke ned med hovedet! Lige stød! Damgaard virkelig en forrygende fighter. Og trætheden afgjort også ved at melde sig hos ham. Brod, ren højre. Og igen. Der er træthed at spore hos Thomas Damgaard. Igen en god højre hånd. Og her er det slut for Brod, tror jeg. Som et lyn. Klar venstre hånd ind på Brods kæbe fra Damgaard. Ja, hvor meget tid, råber han ned til sekundanterne. Han blotter sig, han giver alt, hvad han har, Brod. Ja, okay, tak for det. Det kan vi også sige til de to boksere. Virkelig en intens fight. Men ingen tvivl om vinderen, selvom Jon Brod næsten er den, der jubler mest. Denne gang overlevede han Damgaards slagserie. Kun dette fald, som ikke var alvorligt. Men ved du det rigtige, Jon? Jeg er tilfredshed med Jon Brod. Men her den korte hook fra Damgaard. Ikke noget det, Jon. Du har bare kommet i gang med det før. Fordi du kender godt, det er lidt irriterende. Det skulle ikke være dengang. Det er da erkendelse og optimisme. Ja, 40-22, 30-12, 21-8, 31-21 og 34-24 hed de klare domme. De klare, den klare sejr til Thomas Damgaard. Thomas Damgaard i finale i let weltervægt. En finale, som han indtil nu har styret. Vi skal nemlig til at i gang med anden omgang. Damgaard klart vinder af første, og han møder her i mørkt trøje Omar Abouy fra Kelly København. Og det har været Damgaards fløjte, det foregår efter. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Som sagt, Damgaards fløjte, der er blevet danset efter i bogstaveligste forstand fra Omar Abouy.
I første omgang var Damgaard flere gange var inde og presse ham og ramme hårdt med venstre hånd. Som her. Men at Bude går mere op i tempo, men slår uren. Damgaard. Vilje fast, vilje stærk. Men nogle gange må man også sige noget om kostelig stil. Vi har ramt en del. Kommer godt ind. Slår godt her med begge hænder. Kommer godt rundt med sit venstre hug. Og ikke nær så meget bund tyngde i det arbejde, som Omar Abude laver. Her igen venstrehånden fra Damgaard, en bokser på arbejde for at blive OL-kandidat i EM-aspirant. Og her, et rigtig hul i jorden. Luften. Igen slår med indersiden af handsken Bude. Men han skal op i tempo med den venstre hånd. Der er mere bund i Bues venstre. Den generer ikke. Den er ikke farlig for Damgaard. Igen kommer ind med højrehånden, rent på kæben, fuldt op af dybt arbejde. Og en vaklende Omar Abude. Han er klar, siger han til Hans Bundgaard. Der næsten så som om han tvivlede lidt, ikke rigtig troede på det. Og Damgaard igen ind med venstrehånden. Og her stopper han kampen, ligesom Abude skulle i gang. Og vinder RSC, stoppet af kamplederen i anden omgang af dansk mester. Thomas Damgaard. En overbevisende kontant indsats, hvor Damgaard så afgjort kendte sin besøgstid og gik ind og slog til, som her, når muligheden var der.